filmes. Goddag og velkommen til herr Jørgensens nye madprogram. I dag skal vi smage klonks. Den klonk var meget bedre end Siam klonks. Og 100 gange bedre end Burma klonks. Ja. Var det en overskoven? Det tror jeg nok. Har du selv bagt den? Ja, det har jeg. Hvad smager den af? Den smager lidt sådan der vanilje. Bruger du også ostegryn i dem? Hvad er det dog for noget at spørge om? Selvfølgelig bruger jeg ostegryn. Det er da noget underligt noget. Ja. Kan du ikke synge en sang? Ja. Nå, men så kommer der. We are living in America, America, wunderbar. We are living in America, America, America. Ja. Smil til kameraet.